Det var en ordentlig løvetur. Ja, en taske de forresten have. Åh, det var så lidt. Hør, den kører vel ikke nordpå? Jo, det gør den da. Jamen, jeg skal til Lympe. Nå, men der kommer jeg lige fra. Hvad gør jeg nu? Og de står af ved næste stoppested og tager bussen, der kører den modsatte retning. Ja. Selvfølgelig. Jeg er vist lidt forvirret. Bor de i Lympe? Nej, det gør jeg ikke. Men jeg er fodboldtræner for Lømlerne dernede på banen. Nå, der har jeg to brødre, Ole og Per. Javel, Ole og Per. Jamen, dem kender jeg da godt. Vejret er ellers fint i dag. Ja. Men sådan lidt op og ned, synes jeg. Så er det varmt, og pludselig er det koldt. Ja, eller omvendt. Ja. Hør, nu skal de af. Der kommer bussen.